Torsdag morgen er der obligatorisk konditræning for det kørende personale. Vi kan godt gå i gang. Hvad siger de så, mine damer her? Grinemaskinen! Latter på dåse, det er den, de bruger i fjernsynet. Den største opfindelse siden julebøren. Må de holde op og passe deres arbejde. Hvis de absolut skal opklare forbrydelser, så må det ske i deres fritid. Og efter 45 sekunder,